Velkommen igen. Vi vil nu vise, at de her dejlige muslingegryder, de også kan bruges på grillen. Og det er de her Limfjords-muslinger, som du eventuelt har købt i vores Skaltiers hyggemenu. Og nu vil jeg så vise lige kort, hvordan vi gør det her. Vi kan starte med lidt smør. Og vi har de forskellige grøntsager, som man nu er til. Okay, og så kan man stå udenfor, ikke også? Ja, det er da dejligt. Og en af de ting, man måske skal huske, når man bruger gryderne på grillen, det er, at de kan godt blive lidt varme af den varme, der kommer op. Så et viskestykke er fint, så man lige kan, så man ikke brænder sig. Muslingerne igen, de skal være lukkede. Man har skyllet dem under den kolde hane, ikke også? Hvidvinen. Det er så lidt der. Så hvad man er til. Vi har en herovre, der næsten er færdig. Det kan I så se. Den er klar til lidt fløde. Og det sparer vi ikke på her. Så vender vi det igen. Her har vi lige stillet andet. Vi kan se det udenfor her. Og hovsa, der var også lige en lille østers, som også var med i pakken. Og Ole, det synes jeg, vi lige skal smage og skål på også. Se lige her. Skål. Skål. Se lige her. Halleluja.